første afdeling af mit foredrag handler om NIST-rapporten, handler den officielle forklaring på, hvorfor byen syg styrtede ned. Og NIST kommer i sin, jeg kan lige vise forsiden af rapporten, som den ser ud her, det er måske lidt uklart. Ja, det er den faktisk. Men det er til at læse, hvis man ikke er direkte retsudslag for teknisk udtryk, bortset fra sproget er bevidst, vil jeg sige, man skal kunne læse igennem sproget for at forstå, hvad der virkelig foregår, men den er til overskud for folk, der interesserer sig for den slags ting. Og det vigtigste er for NIST, eller det gør de også selv opmærksom på i pressekonferencen, to afgørende konklusioner, skriver NIST. Den første er, at den mekaniske beskadigelse af bygning 7 var ringe og havde ikke afgørende betydning. Og det siger de, fordi der i de mellemliggende år havde været masser af spekulationer på, hvorfor bygning 7 var styrtet sammen. En af dem var, at bygningen jo havde fået så mange skrub, da den nordertårn styrtede sammen, ca. 100 meter længere væk, at det var helt til rotterne på det tidspunkt, og så måtte den simpelthen falde sammen, fordi nu var den bare smadret. Ikke rigtigt. I tidligere udgaver i foredrag har jeg faktisk gjort meget hyggelig rede for, hvad der var sket af mekaniske skader, for at demonstrere, at det muligt kunne være afgørende. Det drejer sig om 7 af de 57 PFE'er søjler. Men det behøver vi ikke, fordi NIST de dropper selv den hypotese. De siger, at bygning 7 styrtede primært sammen på grund af almindelig kontorbrand. Og det er mig, der har sat det udråbstegn efter. Det vil NIST faktisk også have gjort. De ved udmærket godt, at det her er en dristig påstand. Det er en dristig påstand, fordi det aldrig nogensinde er sket før i verdenshistorien, at en bygning af den her type, og her rammer vi et dansk ord, fordi jeg siger en bygning af den her type, det vil sige en skyskraber, som er bygget op omkring et stålskelet. Vi har dem ikke i Danmark. Amerikanerne kalder det steel frame high rise. Og så det kan godt være, at jeg kommer til at bruge det ord ind imellem. Det må I så tilgive mig. Jeg synes, det lyder lidt for meget at sige en bygning bygget op omkring et stålskelet. Så jeg siger steel frame high rise, og nu ved I alle sammen, hvad det betyder. En steel frame high rise er aldrig nogensinde styrtet sammen på grund af brand. Og her kunne vi faktisk godt gå hjem. Fordi det er sådan i naturvidenskab, at man kan ikke bare komme og regne og postulere et fænomen, som aldrig nogensinde er observeret før eller siden. Naturvidenskab er baseret på erfaring, og erfaringen er, at sådan nogle skyskrabere, de styrter simpelthen ikke sammen på grund af brand. Lad mig lige give et par eksempler. Her i 1991 i Philadelphia, der brændte det på herre i 18 timer og rydde 8 etager. Vi ser heroppe, at der er temmelig pænt gang i flammerne her. Bygningen blev stående. En anden meget berømt 1988 i Los Angeles var ude af kontrol i 3,5 timer og rydde 4 etager. Jeg har selv læst et resume af den efterfølgende brandrapport og kan citere fra den. Der var no damage to the main structural members. Bygningen blev stående. Mere nutidigt måske her, vi er i Katar, den persiske bugt. Doha hovedstad, vi ser den her skyskraber her, der er temmelig pænt gang i den. Det håber jeg, at I er enige med mig i. Bygningen blev stående. Venezuela Caracas 2004, 56 etager i alt, var bygningen på, og branden herrede i 17 timer, bygningen blev stående. Hver eneste af de her brande repræsenterer et eksperiment. Og naturvidenskabsfolk elsker eksperimenter og observationer. Der er selvfølgelig ikke nogen, der er sat ind på det her. Så lad os sige, at det er en observation. Vi observerer, der er brand i en steel frame high riser. Hvad sker der? Der sker ingenting. Og når det er sket tilstrækkeligt mange gange, så konkluderer man, at steel frame high riser styrter ikke sammen på grund af brand. Så nemt er det. Det er altså den situation, som NIST er i, som de så skal forklare sig ud af. Nu skal vi se, hvordan de prøver på at forklare sig ud af. Jeg havde glemt et par brænde, skal jeg lige sige, fordi der har faktisk været rigeligt med brænde faktisk i World Trade Center. Det var sådan, at der var 6 brandmænd på vagt i centret 24 timer i døgnet, fordi dengang der måtte man jo ryge på kontorerne, og så sker det jo en gang med, at der kommer gang i papirkurven, så mylder man ud og slukker de små brænde, som der var sådan med regelmæssigt mellemrum. Men der var faktisk i 75 en rigtig, rigtig pæn brand, som desværre er der ikke nogen billeder af. De er forsvundet fra de forskellige arkiver. Så
Og jeg kan kun lige fremvise her en artikel fra New York Times, hvor branden varede mere end 3 timer over 10 etager. Og så sker der det, når der har været en brand i en virksomhedsbygning, som bliver stående, så rykker ingeniøren ud bagefter for at finde ud af, hvor stor skade der er sket. Og hvis det er en steel frame, og der er nogle kælker, der er bøjet, så skifter man den ud. Men det var ikke nødvendigt i 1975 efter den her temmelig pæne brand, fordi rapporten siger, at the fire did not cause structural damage to the building. Så er der nogen, der spørger, hvor vi måske lige vi hænger lige lidt i tvillingetårnene, fordi jamen, er der aldrig nogensinde sket, at der er røget en flyvemaskine ind i sådan en bygning? Jo, det er der. Og det er en anden meget, meget kendt bygning. Hvis nogen af jer har været i New York, så har vi alle sammen set Empire State Building her, som jo var lang tid den højeste bygning i verden. Og der skete det den 28. juli 1945, at en stakkels amerikansk pilot i tåge ombord i en B-25 bombeflyver. Der var ikke nogen bomber ombord, men han var på vej over til den lufthavn, der hedder LaGuardia, som ligger herovre på den anden side. Og i tåge så hamrede han simpelthen ind i Empire State Building om morgenen og lavede over det hul heroppe, så ikke så nemt at se. Det er nærbilledet af hullet her. Og nu er det sådan faktisk, at det brændstof, som man bruger i propelmotorer, er betydeligt mere brændbar end jetbrændstof. Det er almindelig benzin faktisk, at det er der bedste klasse. Så der var virkelig gang den brand. Alligevel blev det slukket efter 40 minutter. Motoren røg lige gennem bygningen. Men en uge efter var folk altså på arbejde i den del af bygningen, som ikke skulle repareres. Og det blev den så. Og hvis jeg lavede dem i år, så ved jeg, at jeg stadig med den står der endnu den dag. Og det er faktisk det eneste tilfælde, hvor branden bliver blevet slukket i et røgmotorsøg. Det er et eksempel på en flymaskine, som rammer en steel frame high-riser, og at bygningen bliver slukket. Og det brændte i 40 minutter. Ja, spørgsmål? Jo, jeg tænker på branden i 75 i World Trade Center. Og så sagde du, der er ikke nogen billeder, fordi de er forsvundet fra arkivet. Hvordan kan det være? Jeg tænker, det er en rimelig stor bygning, og du har rimelig meget efterforskning i det her materiale. Så der må jo være en eller anden bilde af branden der. Ja, jeg har den ikke. Der er ikke nogen. Du har det. Der findes ikke. Mig bekendt er der ikke nogen offentligt tilgængelige billeder. Der var en bygning 7, ser vi ifølge NIST-rapporten her. På den 7. etage. Det er ifølge NIST egen opgave. NIST skriver i sin rapport, at sammenstyrtningen af det nordre tårn antændte brand på mindst 10 etager, som brændte ude af kontrol på etager 7, 8, 9 og 11, 12 og 13. Det er mig, der har sat udråbstegn efter ude af kontrol, fordi grunden til, at de brændte ude af kontrol, var, at der ikke var nogen, der kontrollerede dem. Der var ikke nogen forsøg på at slukke brændene i bygning 7. Og så skriver NIST endvidere, klokken 1 var der ikke nogen synlige tegn på, at de små tidlige brænde på etage 11, 22, 29 og 30 stadigvæk brændte. Det vil sige, at ud af de 10 brænde, som NIST snakker om her, der var de 4 af dem gået ud klokken 1. Det skal vi selvfølgelig være glade for, fordi så behøver vi kun nu koncentrere os om de 6, der ifølge NIST er tilbage. Så lad os kigge lidt på brændene på etage 7, 8 og 9. Vi gør nu NIST-rapporten igen. Meget omhyggeligt, det kapitel er på 112 sider, hvor de faktisk har lavet et blog over hver eneste vinkel, hvad der skete i byen. Og der kan vi se, at ikke noget behøver at huske det her, men på 7. etage er der også været brand fra kl. 2 til kl. 4 over 3, og til kl. 4 over 4 til kl. 20 over 5, og så videre dernede af. Den eneste, som betyder, kommer til at betyde noget i den her sammenhæng, det er på 12. etage, hvor 8 minutter over 2 til 3 brændte det, og så pludselig op med mellemrum indtil kl. 27. Men læg mærke til, at på de 6 etager her, er der ikke nogen brænde, som begynder før kl. 2. Og som vi så på det forrige billede, så de små brænde, som der var på de øvre etager, var alle sammen gået ud kl. 1. Det vil sige, at mellem kl. 1 og kl. 2 er der ikke rapporteret om nogen brand i bygningen ifølge NIST. Og hvorfor det begynder at brænde på de her 6 etager, det er der ikke nogen, der har givet nogen forklaring på. Lad os se nærmere på det. Det første billede, jeg viser, er faktisk en af de små tidlige brænde. Og det er fra det sydvestlige hjørne, vi ser her. Fordi det er den eneste dokumentation for, at det faktisk brændte på sydsiden.
Der er et andet billede, som viser ikke meget bevægelse. Men det her er, som sagt, det sydvestlige hjørne. Og de her tal, de refererer til etagenummerne. Og det kan vi lære, at på 29. etage, der har der åbenbart, der har været brand herinde. Der er stadig et gang inde i det kontor her. Og på den 30. etage er der meget pænt gang i det her hjørnekontor. Måske der også brænder herovre. Men det er som sagt en af de her brænde, som er gået ud klokken 1. Og det er fordi kontorbrænde var, kun var typisk 20 minutter. Så er der simpelthen ikke mere brænde. Så skal branden enten flytte sig til det næste kontor, eller også så godt så godt. Om eftermiddagen, det er lidt mere interessant, måske vi er over i den østlige ende, her omkring den 10, 11, 12, 13 etage heroppe,